Ja, det er så meget, der kører her. Den 3. maj 2020. Klokken 12.11. Og midtmiddagen. Og her kan jeg se, hvad jeg har kørt før. Her. Jeg skulle helst gerne overhælde mig selv. Det var noget, der har gemt på tidligere i spillet. Det ser ikke så godt ud, det her. To og et halvt minut. Har det taget i tider? Ja, nu er jeg ved at... Så er jeg næsten lige ind over mig selv. Det er noget, jeg ikke. Jeg tror, det er min rekord, når jeg overhælder her, ham her. Og selv for tidligere, og det på spillet. Altså. Jeg skal bare være fremme foran ham her i lang tid. Så der er blevet gået 1 minut og 60 sekunder. Så var det ikke så længe før den svære bane kommer. Den svære sving. Kommer lige om lidt. Så der skal jeg lige trykke på L2 for at bremse lidt. Ellers kan jeg ikke komme rundt i svinget.
235 sekunder. Ah, nu jeg skulle gerne være over her mig selv. Det har jeg sådan gjort her. Ja, det kommer jeg til desværre at sætte igen lige om lidt. Og jeg har lige overhældet mig selv. Første kunder. Ah.
Chris. Ah.
Hvis det hele tiden er med korte, så kommer der jo lidt til sidste gang, og lidt til det. Jeg tager lige et skarpt sving heroppe igen.
og ser, jeg kan lige nå overhæren. Så kommer det snart et til lige og lidt. Og jeg har været op lige overhældet mig. Næsten. Uha. Jeg sagde det lidt nok bagefter.
Nå, men så stopper jeg optagelsen.